Hvad i alverden er det? Når jeg ser den abe, så ser jeg, at der er en, der virkelig ser mig. Kai Bojsen havde to uddannelser. Det er jo særligt i sig selv. Han var uddannet købmand, og så var han uddannet sølvsmed. Og de to ting forbandt han. Så da han i 30'erne begynder at eksperimentere med træ, så bruger han det, han lærte som sølvsmed, til at arbejde med træet og forener på den måde et håndværk med et nyt materiale. Han kaldte den selv for Kai, og han så den som sit andet barn. Fra Kai Bojsen kan vi lære, at flere parallelle strategier i forhold til materialet giver det unikke og originale og relevante resultat. Og i innovationsforskningen, der sammenlignes han jo med Leonardo da Vinci og Thomas Edison. Og det gør han ved, at han både er frit lejende, men også ser udviklingsmuligheder i det eksisterende, og så på samme tid har en skarp næse for markedet. Og så var han innovativ, det vil sige, at han kiggede på sin samtid og på de produkter, der var, på det behov, der var, og så udviklede han på det. Så han ændrer for eksempel udtrykket i sit sølv. I starten eller i slutningen af 20'erne, så ser han, at der er nogle nye tendenser. Og så laver han, så stripper han sit sølv for al ornamentik og al pynten eller dekorationen. Og så strømligner han det og gør det rent, så det bliver moderigtigt. Og på den måde taler han ind i et nyopstået marked. Den har det her naive udtryk, som Kai Bojsen var særlig glad for. Og var i virkeligheden nok et billede på Kai Bojsen, og i dag også et billede på os selv, og på den designnation, som vi er en del af som danskere. Som forretningsmand var Kai Bojsen helt særlig, fordi han besad tre egenskaber. Normalt så siger man, at dygtige forretningsmennesker måske har en eller to af de her kvaliteter iboende. Kai Bojsen havde alle tre. Han var eksperimenterende, han var innovativ, og så var han en entreprenør. Og når man kigger på historien, så kan man sammenligne ham med store mænd som eksempelvis Thomas Edison, som jo ikke kun opfandt elpæren, men også hele det elnet, som skulle forsyne elpæren ud til befolkningen. På samme måde arbejdede Kai Bojsen både med at opfinde og nytænke produkterne, men også med at gøre dem tilgængelige for hele befolkningen og i alle samfundslag. Det vi kan lære af Kai Bojsen er hans nysgerrighed og hans legende tilgang. Vi ser det særligt i hans legetøj. Han begynder allerede i 1922 med at skære legetøj til hans søn. Og i slutningen af 20'erne, der kommer der rigtig meget legetøj fra ham. Kai Bojsens træfigurer er blevet et pejlemærke for dansk design og kultur. Og selve aben er jo nærmest blevet ikonet på hans triumf på verdensplan. Aben er blevet en genstand, som vi giver væk i gaver. Om det er dåbsgaver, konfirmationsgaver, bryllupsgaver, så er aben noget, der følger en i livet. Det er en genstand, som forbinder de her sociale relationer, som vi har med hinanden. Med Kai Bojsen-udstillingen, der kan vi jo komme ind og se noget, som vi har et nært forhold, som vi alle sammen kender, måske også lidt nostalgisk. Og når vi så kigger ind under tæppet og kigger lidt dybere ind på ham, så kan vi se, at der også er nogle almen menneskelige ting, der gør sig gældende omkring, hvordan man udvikler sig. Kai Bojsen var meget mere end det humørfyldte legetøj. Han var også samfundsdebattør. Han influerede sin samtid og influerede de holdninger og den tilgang, vi har til design og til håndværker i dag. Og på den måde var Kai Bojsen også med til at forme Danmark som designnation. Men ikke kun design, også det gode håndværk. Kai Bojsen, han så sin samtid. Han var en del af den. Og han tapper faktisk ind i den moderne pædagogiske tænkning.
Han så behovet for børns leg, børns behov i virkeligheden, og skabte faktisk legetøj derefter. Og blev i virkeligheden meget rost af pædagoger og pædagogiske forskere for sit legetøj. Han er en del af en tid, hvor han flytter legetøjet fra bordet ned på gulvet og skaber først klodserne til et helt klodsunivers, men også biler og toge og færger, som faktisk ryger ind på børneværelset, ned på gulvet, ned på gulvtæppet, og kommer til at, sådan så børnene de kan udfolde sig kreativt. Hvis jeg skal samle fire ord på Kai Bojesen, så vil jeg sige innovation, jeg vil sige leg, jeg vil sige håndværk, og så vil jeg sige drift. Kai Bojesen har haft stor betydning for legen fra tilbage i 30'erne og så frem til i dag. Han har været med til at udfolde børns fantasi. Han har været med til at skabe et rum for børn, hvor de kunne udfolde sig kreativt. Altså skabe det her univers mere eller mindre for børn, men også for voksne. Fordi han er jo i virkeligheden selv også et legebarn. Han leger gennem hele livet. Og det er også det, vi undersøger i udstillingen, hvordan vi fortsat og kan vedblive den her leg. Det var måske også en af grundene til, at han var så afholdt og blev kendt som den her mand med det gode humør. At han på den måde havde behov for at stræbe efter at forbedre forholdene for hele Danmarks befolkning. Måske ligger kimen i Kai Bojesens succes, at han både var håndværker og købmand. Og på den måde både havde en dyb indsigt i håndværkets materiale, men også i købmandskabets markedsorientering. Og hvis vi i dag skal have flere Kai Bojesener, så kunne man måske overveje, om vi skulle revurdere uddannelsesloftet og i stedet tilskynde unge, at de tager flere uddannelser, så de på den måde kan kombinere flere fagligheder og skabe rum for nytænkning. Det er smilet. Aben har humøret i dansk design, og aben er Kai Bojesen.